Ja, så er jeg på igen her, Jimmy Sørensen her. Jeg er sådan, at jeg gider ikke at lægge ligegyldigt stof ud, hvor man hedder, jamen jeg har spist det sovs, men hej, godnat, og jeg har det godt. Nej, det gider jeg sgu ikke, jeg vil gerne have, at skal være noget indhold. Så, men det kan godt være, at du måske har været ude at rejse meget, at du har været i Finland, og du har været i Australien, og du har været i Dubai, og du har været i Frankrig, og du har været i USA, eller alle mulige steder, Simon. Hvis du er den type, der rejser så meget, så har jeg en rigtig god ind til dig. Ved du, hvor du ikke har været? Du har ikke været i din lokale skov, der ligger 20 km væk. Du har ikke været i den der sø, runde sø, som ligger 35 km væk, så du har rigtig mange skove, rigtig mange søer, du ikke har set endnu, som kun ligger under 100 km væk. Så ja, så kan jeg jo prale med det, og så kan du prale med dine udlandsrejser. Men selvfølgelig, altså jeg vil gerne tage hatten af for dig, hvis du både har set indland og udland. Men tænk lige over det, ikke også? Så sådan det er jo. Jeg har det mange gange sådan, at hvis jeg kører på bare, altså jeg behøves ikke engang at køre på en motorvej. Jeg kan bare nøjes med at køre på en, hvis jeg er passager på en hovedvej med mellem 80 og 90 i timen, bare på en almindelig hovedvej, altså ikke motorvej, bare hovedvej, bare en lille personbil, så føler jeg, at det går enormt stærkt. Det går simpelthen for stærkt for mig. Men så hvis det er sådan, at jeg kommer i en folkevognsrugbrød, altså en stor bus, så kan jeg let tage med 100 timer ud af en hovedvej, uden at jeg føler ubehag ved det. Så det kan man sige, der kan man sige, at jeg er måske lidt mærkelig der, at jeg kan godt køre en folkevognsrugbrød på en hovedvej med 90 i timen, uden at føle ubehag. Men hvis jeg gør det i en lille personbil, så føles det meget ubehageligt. Så, og det kan man sikkert sige, at jeg måske er tosset, hvad sådan noget angår, men jeg tror, der er en logisk forklaring på det. Hvis du for eksempel, er der nogle turister, og de er ude i en bil, og så er de ude og køre i en bil på en motorvej, der kører de mellem 110 og 120 timen, bare på en motorvej, og de ser ikke en spor overhovedet. Og så kommer de til en forlystelsespark, hvor de kommer op i nogle tivoli-karuseller, og kommer i og sidder i nogle små vogne. De kører kun med 60 i timen. Så det vil sige, at når de kører på motorvejen, så kører de dobbelt så stærkt, end de gør i de der tivoli-karuseller, hvor de kører i loop og så videre. Så hvordan kan det være, at folk de hviner i en tivoli-karusel, som nærmest kun kører det halve af, hvad de kører på en motorvej, hvor de ikke ser en lyd? Og der tror jeg igen, vi er inde på det der med, at om det, man bliver transporteret i, om det er lille eller stort. Fordi jeg tror, at hvis man tog en eller anden, lad os sige, tog en eller anden folkevognsrugbrød og skiftede sæderne ud, og så lavede en form for slags folkevognsrugbrød-karusel, så ville dem, som sad i den, de ville ikke se en skid, for de ville ikke mærke ruset. Så du kan godt se, at i en tivoli-karusel, det kører sådan en lille vogn, og det kører en stor vogn på en motorvej. Så du kan godt se, at det der med, om et køretøj er lille eller stort med høj fart, det har rigtig meget at sige. Så selvom man kan sige, at jeg trods ud og siger, at jeg kan ikke lide at køre i en lille bil bare på en hovedvogn med 90 timer, så kan man så sammenligne det med de der rutsjebaner. Hvor en lille rutsjebane, der kører kun måske med 50 timer, som sidder sådan helt her, og så med hovedet fra 100 timer, og så er stor. Og det er jo normalt, at pigerne de hviner, når de kører den der karusel med kun det halve i time af, hvad de kører på motorvej. Så jeg synes, det er en ganske naturlig forklaring på, og det er jo ikke fordi, at man har tømmermænd, eller man er ondt i hovedet, at det føles ubehageligt at sidde i en bil. Det har simpelthen noget med bilens størrelse, og så det der, hvor stærkt man kører.
Så der er sikkert også rigtig mange, der har måske været nogen, der har sagt, at nu gider jeg, jeg er bange for at flyve, og jeg er bange for at køre tog, og jeg er bange for at køre på motorvej. Men sandheden er, det som der ligger bag ved dem, som er bange for at flyve, og køre på motorvej og tog, det er den der rumeffekt, de har på en eller anden måde har kommet til at sidde en lille bil på en motorvej, som så har skræmt dem for at komme ud og rejse. Eller måske har de været i en helikopter ude at flyve, hvor det også det der lidt klaustrofobisk med høj fart, eller måske en luftballon. Så det er simpelthen det, der har noget at gøre med hastighed og så antal, hvor stor det køretøj, du har, om det føles ubehageligt eller ej. Og så vil jeg gerne til min tredje ting her. Jeg springer lidt i det, men jeg gider ikke dumme snak, så sådan det er bare. Men det er det, at mange muslimske kvinder og hijaber, de bliver sammenlignet med katolske nonner. Og der vil jeg sige, at katolske nonner og hijabkvinder kan ikke sammenlignes. Jeg er 42 år gammel nu, og jeg har ikke set en nonne i hele mit liv. Hvordan kan det være, at jeg ikke har set en nonne i 42 år? Er det fordi, jeg går og isolerer mig? Det tror jeg ikke. Så enten er det fordi, at de der nonner bliver i deres nonnerkloster, og hvis nonnerne er ude blandt folket i et offentligt, så klæder de sig normalt. Eller så er det fordi, at selve alt det, der hedder nonner, at det har død for over 100 år siden. Eller fordi, at det kun eksisterer i andre lande. Det ved jeg ikke. Men hovedsaget konklusion her i Danmark, det er, at jeg har ikke set nonner, og jeg er ikke været så mod at rejse, men jeg har ikke set nonner her i Danmark nogensinde. Ikke alle de 42 år levet. Og når jeg ikke har set nonner overhovedet, så har jeg heller ikke set nonner sidde bag en kasse, eller rende rundt i offentlighed, eller på arbejde, eller så videre. Så derfor synes jeg, det er forkert og sammenligne hijaber, der render rundt i deres muslimske tøj på arbejdspladser og privat, og skulle sammenligne det med katolske nonner, eller nonner i det hele taget, det synes jeg ikke, man kan. Fordi jeg har aldrig set en eneste nonne i mit liv, jeg har set mange af de der hijaber, så jeg synes, man kan ikke rigtig sammenligne de der to ting. Det kan man ikke, så sådan det. Det var de tre ting, jeg havde at sige, og så har jeg ikke mere at sige. Jo, jeg har en ting at sige mere, hvis det er, at du drikker øl eller andre ting. Det bedste, jeg har fundet med chips og dip, det er den her skåbe, altså den der Tex-Mex cheese dips og så Briggles. Altså de der rør formet, og så det der ostemix. Det smager faktisk bedre end det der dill dip, så jeg er faktisk... Det er faktisk noget, som jeg gerne vil investere fremover, de her Bruegels og så de her cheese dip, fordi det smager sindssygt godt sammen. Så. Sådan det. Så jeg er ikke med at sige, og så gider jeg ikke at sige bøh, hallo, og jeg har sovet godt, og jeg har fået dit eller andet tapsen, og sådan. Jeg vil gerne have det kvalitetsindhold, når jeg ligger ud. Nej.